Og han skal ikke komme og sige til mig, at jeg skal slappe af eller et eller andet, og jeg ikke er bange, ikke også? Tro mig i dag, jeg viser, hvem Rochelle er. Rochelle, jeg forestiller mig, at du sidder her. Jeg kan ikke. Undskyld, jeg vil så gerne. Hvad sker der, mand? Hun vil falde om. Rochelle reagerer meget voldsomt. Hun er virkelig, virkelig bange for slanger. Ja, jeg kan det. Hvis man skal være top professionel, så skal man jo kunne håndtere en hvilken som helst situation. Jamen hold nu op, Leila. For fanden. Jeg snakker ikke om jer eller Rochelle overhovedet. Nå, men hvad fanden er det så, du snakker om? Jo, men du siger det bare lidt som en fornærmelse til Rochelle, ligesom om, at jeg har det heller ikke godt med det, men et photoshoot er et photoshoot. Men det lyder bare sådan på dig.